søs filme. Ja, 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 ja. Det er en kæmpe chance. Søs? Ja, hun ender måske som star. Du skal vel også optræde i badedræk. Og en skønne dag på forsiden af alle landets aviser. Ung lægefrue redder films optagelse på Bornholm. Peter. Jeg troede, du var kommet herover for at holde sommerferie med din familie og mig. Jeg... Og ikke rende rundt og gøre dig selv til grin. Hvad var det? Hvad var det, du sagde? Det sagde jeg, ja. Hvorfor skulle jeg blive til grin? Søs, det her må ikke ødelægge noget mellem os. Men det er slet ikke noget for dig. Hvad ved du om det? Jamen, søs, du filme. Men lyder det så mærkeligt? Måske har jeg talent. Du er altså slet ikke til at tale med. Nej, Peter. Vi taler fra hver sit verdenshjørne. Der er han. Så lever jeg. Skal du ud og køre med ham? Filmens helten. Ja, hvis du ikke har noget imod det. Jamen, det har jeg. Åh, du er altså jaloux. Netop, ja. Jamen, kære, så tager dog med. Det ved du jo udmærket godt ikke kan lade sig gøre. Jeg er kaldt ud til en fødsel midt inde på øen. Så vil jeg håbe, det bliver tvillinger. Det vil du have rigtig godt af. Og vel, søde Peter. Når doktoren er ved at gå? Ja. Ja, her er kaffen. Tak for det. Hvornår kommer doktoren tilbage, hvis nogen spørger? Det er svært at sige. Au! Åh, brændte doktoren sig. Ja, gud, brændte jeg mig. Var den for varm? Nej, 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 nej. Jo, den var for varm. Det var synd. Jamen, det gør da ikke spor. Slet ikke. Der er ikke noget, der gør noget i det hele taget. Farvel, frøken Kofod.